Nykredit har bidt mig lave en øvelse med dig. Du skal under hypnose lære at Nykredit er en banker. Du ser mig i øjne, du slapper af. Du er lille bitte barn igen og fuldstændig modtagelig for new intrigue. En blå butterfly åbner sine vinger. Den gør dig glad. Hver gang du fremover ser farven blå, vil du blive glad og tænke på Nykredit. Nykredit er en banke. Blå!